kiss for you. Hvad laver du der, Emil? Mikkel? Ja? Det er fordi, at jeg prøver på at lave en mannequin challenge. En mannequin challenge? Hvorfor det? Det gør jeg bare okay. Er det fordi de andre her, de også gør det, eller hvad? Ja, det er så bare... ville jeg prøve at se, om jeg kunne ligne en, men ham der stod med mig der, han kunne ikke rigtig finde ud af det. Nej, okay, han prøver det også, eller hvad? Ja. Jamen, Emil, det her, det er jo bare figurer, det er jo bare statuer. Ej, det ved jeg godt. Ja. Nå, men i hvert fald så rigtig, rigtig hjertet velkommen til jer, der kigger med her. Det her, det er en video, som I faktisk har spurgt efter. Og det, jeg synes egentlig ikke, det er fordi, at der har været lang tid fra en sidste akkurs, men... Og så må jeg også gerne lige undskylde, hvis jeg lyder lidt snottet, fordi at jeg er lidt syg. Ja, det er du. Men så nu kommer der en Egg Wars video ud, og vi håber virkelig, at I synes godt om den. Nu må vi se, om vi stadig har skillsene. Så, og når jeg, det her, det er simpelthen deres nye lobby, så den synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fed. Og der er de her figurer rundt omkring, og herover der er der også det her, som viser de der forskellige ting. Og der er det rigtig, det er også mannequin. Ja. Ja, kom bare ned derfra, Emil. Men i hvert fald velkommen til. Det skal nok blive super godt, det her. Og lige inden at vi starter sådan for alvor, så vil vi lige hurtigt sige, fordi det er noget, som mig og Emil, vi har arbejdet rigtig lang tid på og været rigtig hyped op omkring. Det er, at mig og Emils nye server, Mineland, åbner altså i aften kl. 19.00 under en livestream, som vi laver. Så vi streamer altså i aften kl. 19.00. Og der er link lige nede i beskrivelsen til det, og vi håber virkelig, at I kommer ind og ser med. Det kunne være så mega, mega hyggeligt. Så ja. Men Emil, skal vi ikke bare hoppe ind i et game? Jo, det tænker jeg. Så er vi inde i Aguars vej, Emil. Ja. Yeah. Og nu venter vi bare lige sådan der på at falde ned, og det gjorde vi lige der. Så hvad er det der for en gut? Ej, Mikkel, der er en mand. Jamen, det var også det, jeg tænkte. Hvad er det der for en gut? Han har jo en stor overarm der, hva'? Ja, sikkert over. Men vi er simpelthen kommet på Lilla Team. Jeg synes, er det ikke noget nyt, at det står sådan over ens... Lilla. Team Lilla. Ja, jeg tror, det står for Purple eller sådan noget. Jamen, det tror jeg også, men er det ikke noget nyt, at det står der? Jo. Det synes jeg, det er. Det kan også godt være, at det bare altid har stået der, men at vi ikke har lagt mærke til det. Det kan måske være, fordi at der er noget med mørkegrøn og lysegrøn og alt sådan noget der, så det kan måske være svært at kende forskel. Nå, så det er måske specielt for os, for vores team. Det tror jeg. Ej, det ved jeg ikke, om det er, men i hvert fald så er vi inde i noget Egg Wars, og det er faktisk utroligt sjovt at spille. Vi ved godt, at det er... Hvor lang tid siden er det, vi har spillet Egg Wars, Emil? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Okay, jeg køber lige noget mad til os begge to, så har vi det. 1, 2, 3, sådan der. Super, vil du have nogle bøffer? Jo, tak. Værsgo. Men ja, vi er simpelthen så hyped over i aften, fordi det er jo altså det er ja, i aften. Jeg siger, at IP'en til vores server jo også står nede i beskrivelsen, så den kan jo bare join klokken 19.00 i aften, og så ja, join den nye server. Ja, hvis I ikke har mulighed for at se vores stream, så kan I jo bare stå der og så join den via den IP. Men ja, det bliver simpelthen så spændende. Vi er så hyped over det, og det er fordi mig og Emil, vi har arbejdet på det i så lang tid, og der vi blev lidt ærgerlige over i går, fordi at der var nogle af jer, der skrev, at den mindede mig om en anden server og så videre, og det gør den bare overhovedet ikke. Jeg tror, at det som I mente, det var, at måske navnet, det kunne godt minde lidt om, eller lyde lidt som en anden server, men grunden til, at vores det hedder Mineland, det er fordi, at vi har jo Piratland, som er en server, vi har, og så tænkte vi, at så kunne vi bygge videre på det der med land, og så har vi så Mineland nu, så vi har Piratland og Mineland. Så det er simpelthen derfor, at og så fordi det hedder mine, det er fordi at OP present der miner man og alt sådan noget der. Så det er simpelthen derfor. Så det, ja. Men selve konceptet og det hele, det er noget helt andet. Konceptet er noget helt andet, så det minder slet ikke om en anden server. Og selvfølgelig, jo altså det er jo et OP present koncept, men der er jo rigtig rigtig mange forskellige OP presenter. Men det og så var der også nogen, der skrev, at det der er ikke et nyt koncept, som vi sagde. Men altså det er et nyt koncept for Minecraft. Ja. Fordi Minecraft og så har vi også prøvet at lave en OB prison med et twist i, som gør det meget hyggeligere at spille der. Ja, nemlig. Så, men vi håber i hvert fald, at I vil join i aften. Det kunne være rigtig, rigtig fedt at se jer derinde. Og så livestreamer vi jo det hele. Men i hvert fald, Emil, så skal vi have beskyttet vores æg her nu. Det gør vi da med glowstone. Det gør vi med... Ja,
Gør det. Glowstone, fordi med glowstone... Åh, en obsidian koster kun 3 guld. Hvad? Og ja, glowstone det er godt, fordi så skal man... ja, det går bare ikke lige så hurtigt som... Nej, det tror jeg. ...mod noget sandstone. Nemlig. Så det er som bare... jeg var i gang med at købe. Yeah. Det er faktisk også det, som vi altid køber. Så det var måske... Nu har vi lært noget nyt. Så... Og når jeg, by the way, hvis I derude, fordi mig og vi er sådan lidt, vi er måske lidt nubede til Egg Wars, det ved jeg ikke. Er vi gode nok derude? Er vi gode nok? men ja, der er måske de fleste af jer derude, som har spillet det her, I er nok lidt bedre end mig og Emil, men I kunne jo skrive nogle tips og tricks til mig og Emil, fordi vi kunne helt vildt godt tænke os at blive bedre til Egg Wars og sådan. Spil det på eliteplan, ikke også Emil? Ja, yeah, blive total pro og bare blive woo! Ja, totalt meget. Så det kunne da være mega fedt, hvis I skrev nogle ting nede i kommentarfeltet. Og så selvfølgelig kunne det også være super super fedt, hvis I gør at smide like på den her video. Det vil vi blive utrolig glade for. Fordi nu er det også et stykke tid siden, der har været Egg Wars ude. Og det var faktisk jeg, der lige fik gang i det igen. Fordi vi læste nogle kommentarer på vores sidste video, hvor at det nok kommer der Egg Wars igen. Så det gør der nu. Now is the Egg Wars. Sådan. Ja, jeg kom lige ind på midten der. Gjorde du Emil, har du armor på alt muligt? Ja, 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 ja. Og jeg dræber lige en Mikkel. Så. Okay. Sådan der. Det kunne jeg også godt se nede i chatten, at du gjorde. Og nu har jeg 5 diamanter. Og 5 guld. Okay, skynd dig tilbage, skynd dig tilbage. Det er det eneste, vi mangler. Kommer du tilbage? Kom så. Jeg er på vej. Det er ikke den der vej, det er ikke den der vej. Stop, stop, stop. Du er til den anden vej. Det er lige tilbage her. Okay, super. Ej, hvor tænkte du, at løbe derud, så havde det bare kunne være tusind. Tak Emil for dine 5 diamonds. Du skulle bare lade være med at sige noget, det kunne være rimelig sjovt. Hej Mikkel, og så, Mikkel, hvorfor slår du mig ihjel? Ja. Okay, så nu har vi altså 5. Sådan, det var vores guldgenerator, og så vores diamant. Åh, så er der vores diamanter. Yeah. Okay, har du et stensvær? Ja. Åh ja, det kan man da købe for sådan der. Bupti, købt. Okay, jamen så skal vi jo sådan set beskytte vores æg. Og jeg så, der var nogle andre derude. Det ser ud til. Okay. Han er også inde på midten, nu skal vi løbe ind til ham. Kom, vi løber derind. Og så dræber vi ham. Og så løber vi tilbage. Kom så, kom så. Jeg er lige bag dig, Mikkel. Det er sådan godt, det der. Han skal ikke ham der bananas der. Han går da godt nok også bananas der, hva'? Ja, fuldstændig. Sådan, sådan der. Sådan der. Og der er nogle diamonds der. Der er noget guld her. Sådan der. Og så er hans teammate, han er lige her, tror jeg. Skal vi dræbe deres æg? Kom Emil. Det kan vi da godt. Dermed. Go! Go! Jamen, Mikkel, jeg har ikke en pickaxe. Hello. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Jeg har en pickaxe. Sådan der. Boom. Sådan Mikkel. Træffer vi ikke deres æg? Ah, Emil. Okay, jeg har deres æg nu. Det er godt Mikkel, bliv ved. Åh nej, det var obsidian. Jeg har dræbt ham den ene. Okay, det... Oj, okay, så der. Vi skal tilbage igen. Deres væg mod deres æg, det er simpelthen obsidian. Så det kan vi slet ikke stille noget op imod endnu. Men nu skal de have nye ting igen. Nu skal de have nye ting igen. Så det var jo sådan set, det var en spændende kamp det der. Ui, okay, det var tæt på at jeg faldt ud over der. Okay. Og altså jeg synes faktisk vi er rimelig godt nede i forhold til hvad vi plejer. Ja. Emil, prøv at se, hvis man kigger ud i det der hvis man kigger herude i scoreboardet, ikke? Ja. Så er vores faktisk det eneste der står med fed skrift. Oh damn. Det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Det synes jeg vi skal fejre med nogle kager. Jeg har købt 8. Og et upgrade på vores guld. På vores guld? Ja. Okay, jeg har købt 8 kager. Så jeg og synes... Og så sæt Mikkel. Ja, sådan der. Sådan der, okay, pas på. Sådan der. Okay, det kunne faktisk være meget sjovt med en challenge på et tidspunkt. Med hvor at vi skulle bygge hele øen om her til et hus. Eller sådan noget. Kunne det ikke være ret sjovt? Jo. Eller, wow. Jeg har den mest geniale idé, Emil. I derude, I kan jo lige skrive, hvad I synes om den, men det er, at vi faktisk laver en labyrint her. Og så for enden af labyrinten, så er ægget. Så det vil sige, at de skal igennem labyrinten for at komme ind til ægget.
Okay, super idé. Men Mikkel, vi skal jo lige have dagens subscriber op på skærmen, skal vi ikke det? Jo, det skal vi jo sådan set, men I kan jo lige skrive, om I synes, det er en god idé. Jeg synes, det er en meget genial idé. Men ja, hvem er det dagens synes jeg også, Mikkel. Hvem er men dagens? dagens subscriber er Anna Pedersen. Sådan, Anna. Stort tillykke med at være dagens subscriber, og tusind tak, fordi du subscriber på vores kanal. Det betyder så meget for os. Og ja, hvis du lavede godt kunne tænke dig at få et lille shoutout som Anna op på skærmen, og ja, så kan du lige subscribe på kanalen. Det kan du Hey, gøre. Mikkel. Ja. Hvor mange diamanter har du? Jeg har 0. Ah. Jeg ved ikke engang, hvor vores diamantgenerator er. Lige heroppe, du. Og lige derop, okay. Men i hvert fald, hvis du derude godt kunne tænke dig at være dagens subscriber, og få et lille shoutout op på skærmen, så skal du faktisk bare subscribe. Og det kan du gøre på den der lille knap. Den der hedder abonner, eller sådan noget, tror jeg, den gør. Oj, okay. Ja. Der blev en elimineret fra spillet. Og var det det? Og prøv at se vores diamantgenerator. Nej, hvad? Opgrad... What? Okay, aha. Ja, jeg hopper lige hurtigt op til den, fordi... Easy. Hvad? Det var hurtigt. Nå, okay. Jeg har allerede 3 diamanter. Hvor hurtigt kommer de? Hvert 5. sekund. Okay. Det er ikke helt dumt. Det er faktisk ikke helt dumt. Jeg har faktisk 5 obsidian. Øj, så sæt mig rundt om. Så er vi sådan sikret. Okay, så sørger jeg for at købe en... en diamanthakke eller sådan noget, som gør, at vi kan hugge de andres obsidian vægge ned. Jeg venter bare lige til 10 diamanter. Kom så. Så med 10 diamanter, der kan man altså opgradere guld. En guld? Ja, der kan man opgradere guld. Ja, men hvad kan vi bruge guld til lige nu? Det ved jeg ikke. Hvad koster en diamanthakke? Den koster 12 diamanters. Skal jeg ikke bare lige købe en... skal jeg ikke... Hvad koster den at opgradere? 25 diamanter, og så kan vi få en diamant hver 2,5 sekund. Og det gør jeg. Det gør jeg simpelthen. Så har jeg simpelthen lige opgraderet vores diamantgenerator. Nu får vi en hver 2,5 sekund. Det er jo helt... Det er godt nok meget. Men Mikkel? Ja? Jeg har faktisk lige sat obsidian rundt om vores æg. Okay, super. Og nu kommer jeg ned med 10 diamanter, så vi kan få opgraderet vores guld. Fordi så har vi både en sindssygt diamantgenerator og... en rimelig sindssyg guldgenerator. Har vi ikke det? Jo. Det er jo bare perfekt. Okay, lad os lige prøve at kigge omkring. Jeg ved ikke, om dem, der er derovre på den der ø, om de er... Hvilket team er det egentlig? Det er orange. Okay, de er allerede ude af spillet. Så er det lige meget vist. Nå, ellers så kunne vi jo godt hoppe hen og nakke deres æg, men det kan vi men så meget. Men det kan vi ikke. Godnat og sov godt. Så der, nu får vi en guld hvert andet sekund, faktisk. Okay, så det er næsten lige så godt som vores... Nå nej, diamantgeneratoren, der får vi hver 2,5 sekund, ikke? Jo, jeg skulle lige til at sige, at vi får en guld hver 2. sekund. Men det er jo bare hver andet sekund. Må jeg få nogle diamanter, Emil? Værsgo. Det der, det er en lille diamant. Så. Og, virker det virkelig? Så hvis jeg nu dropper en til dig, så får jeg 5 tilbage. Så får jeg 10 tilbage nu. Ja. Eller? Ja. Ja, ej Emil, hvad hedder det, vi skal, jeg synes vi skal prøve at se om vi kan, og i Team Grøn, de er også væk, okay, så alle der er rundt om os, de er simpelthen ude af spillet. What? De er simpelthen blevet elimineret. Så er vi da blevet totalt skånet fra de andre der, vil jeg sige. Men nu er det jo også os, der er mest OP, er det ikke det, Emil? Ja, jo, det er det. Okay, ved du hvad, jeg synes at vi samler lidt gode materialer, og så hopper vi ind på midten, skal vi ikke det? Jo. Der er nogen på vej herude til os, er der ikke det, Emil? Jo, der er. Og jeg skyd dem, jeg køber en masse. Jeg køber også en bue. Nej, jeg køber ham der, Mikkel, han hacker. Hacker han? Han flyhackede lige op igen. Ej. Det er altså ikke så sjovt lige pludselig så. Ej, det kan jeg godt forstå, Emil. Jeg skød ham ud over, så var han bare op igen, Marker. Ej, nej. Det må man jo ikke sådan noget. Ej, det må man ikke. Sådan der. Okay, jeg tror faktisk også, at jeg har... nu har jeg noget godt armor. Så skal jeg bare lige købe mig sådan en bue der. Yes, sir. Og så skal jeg bare lige have en masse guld, så kan jeg købe mig nogle pile. Er han væk igen, eller hvad? Ja. Okay, super. Godt beskyttet, Emil. Det må jeg sige. Det ved jeg godt, Mikkel. Okay, nu har vi faktisk en masse ting. Vi har... rigtig mange dejlige ting nu. Så nu er vi sådan set klar til battle. Så jeg synes vi skal ind til midten her lige om lidt. Skal vi ikke det? Jo da. Og i mellemtiden så har jeg faktisk fundet ud af en ting.
Og det er, at det ikke kun os, der står det der over hovedet på. Hvis vi kigger op i tablisten her, så står der også P ved pink og GR ved grå og sådan noget der. Så det er jo ikke helt... Ja, så ved vi det. Så har vi fået det på det rene. Hvad hedder det? Okay, nu skal vi ikke bare løbe derud nu? Jo, men prøv at se her, Ben. Jeg har lagt to lag med obsidian. Hvor godt. Det er jo sindssygt. Det er jo lækkert, Emil. Så ligner det sådan en rigtig pyramide nu. Det gør det. Okay, lad mig lige se her en gang. Okay, jeg mangler kun nogle få, så kan jeg faktisk købe mig en helt enchanted deer chest plate. Og det vil vi jo gerne have. Tog du lige nogle af mine diamanter der, var? Oj. Nej. Okay, Emil. What? Hele pink er blevet elimineret nu? Så kun... Ja, de der hackers der, Mikke. Nå, gud. Og det er altså virkelig trist, at vi skal kæmpe mod nogle hackers. Lad mig lige se en gang. Jeg køber mig en... Okay, jeg køber mig da den dyreste hakke, vi overhovedet kan få. Med... Hvad hed den? Den hed Efficiency 8 eller sådan noget. Hvad er der? Jeg faldt ned. Ej, det gjorde du vel, gud ikke. Så han skal bare forsvinde ham der, jeg kan slet ikke tage sådan noget der, Mikkel. Så har du nok bedre brug for de her diamanter, Emil. Der ligger 39 diamonds til dig herude. Okay, tak. Det var så lidt. Jeg tror, de gerne vil efter os, dem der. Har du taget diamanterne? Ja. Okay, cool. Lad os prøve at se her en gang. De vil gerne ud til os, dem der. Hvad har de at give jer? Okay, det ser ikke helt så vildt ud. Ej, ja, han hacker. Emil, hackeren er herude nu. Er han herude? Ej, han faldt ned. Så kan jeg vel lære det, hva'? Prøv at se, han hacker, altså, det er ikke så sjovt, det der. Han flyver dernede. Han flyver under os. Det der, det er totalt... Ej, det gør man altså ikke sådan noget der. Hvis der er nogen af jer derude, som spiller meget herinde, ved hvordan man reporter og sådan noget, så må I gerne hjælpe os med det. Yes, jeg fik ham. Okay, godt. Hvis I ved, hvordan man gør sådan, så må I gerne hjælpe os med det, fordi vi synes, at det er ret træls. I kunne godt se... Ej, det var så tydeligt, han fløj bare ned under os. Og så døde han så til sidst. Jeg skulle være på et tidspunkt ud over, så fløj han bare op igen. Ja, det gik ikke meget. Og også da han var på vej herud, jeg tror, jeg skød ham ud over en enkelt gang, men så fik han så sådan rettet op igen eller sådan noget. Det var lidt spøjst. Ja. Men I så i hvert fald, at han fløj under os. Det var lidt mærkeligt. Så jeg tror ikke lige, at det er nogen, vi skal løbe ind i lige pt. Jeg tror, at vi skal nøjes med at skyde dem ned, og så snige os ind på deres æg. Jeg tror, det er vores taktik. Ja, det er nok en god idé, synes jeg. Det tror jeg også. Jeg tror, ham den ene, han har forladt spillet, eller hvad? Det er da hackeren, der er. Hackeren, han er ude af spillet. Jeg tror måske, han er blevet bandet, så. Nå, så er det lige meget. Og i sådan der. Emil, det er kun også mod ham den sidste grå der. Kom den her vej. Jeg har et guard apple. Og I skynder den her vej. Ind på midten. Til angreb. Woohoo! Hvad sker der? Ej, jeg døde. Hvad vel, Mikkel? Ej, det var ikke godt. Okay, Emil, jeg skynder mig op efter dig. Han skynder ned til ægget. Han skal ud. Okay, det gør jeg. Vi skubber ham ud over nu. Emil, skynd dig. Au, jeg dør nu. Skub ham ud over. Nej. Emil, ha' det godt. Ej, døde han? Ja, så da. Yes. Vi kan nå det, Mikkel. Wow, det var tæt. Nej, hvad? Vandt vi? What? Vi vandt. Vi vandt også mod en hacker. Ej, what? Hvordan kan vi vinde uden noget? Sådan vi vandt uden vi vandt nogen. Faktisk no armor, den der. Ja, fordi at vi kæmpede jo ikke hele spillet med nogen armor, men vi vandt faktisk til sidst. Ja, nej, vi vandt mod en hacker. Det gjorde vi. Emil, kommer du ikke ud i lobby 4? Jo. Sådan der. Emil, vil du være min valentine? Var det ikke det? Nej, okay, lad os stoppe vanity. Okay, det var bare mig, der lige læste forkert. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gad at se... Ej, Emil, du skal det ikke. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Det betyder så meget for os. Og husk at smide et like, hvis I kunne lide den. Husk at smide et like, hvis I er hype på, at der kom lidt mere Egg Wars. Fordi det er jo sådan set jer, der lige synes godt om det. Og vi synes også selv, det er mega sjovt at optage. Og vi vandt faktisk det her spil. Så det var jo mega vildt. Men tusind tak, fordi I gad at se med. Og husk, at vi livestreamer i aften kl. 19:00.
Der er et link Altså lige. klokken 7 i aften, hvor der så også åbnes en ny server på Minecraft. Yes, klokken 7 i aften. Så der er IP og link til streamen står nede i beskrivelsen. Ja, så det skal I bare klikke på. Og så ses vi i aften. Hej hej! Hej!